foråret 2009 har JazzNord Ensemblet besøgt 6 nordiske gymnasier med projektet Jazzmusikken, den kreative proces i nuet. Formålet var at vise jazzmusikkens særlige improvisatoriske og procesorienterede karakter, og eleverne skulle inddrages både som lyttere, men også som udøvere i de planlagte workshops. Frederikshavn Gymnasium demonstrerede Peter og Søren, hvordan musikken kan vokse ud af stilheden. Efter en snak omkring at skabe musik i tid eller nuet, om man vil, var det elevernes tur til at komme på banen. Alle elever blev aktiveret i et kor, hvor der blev arbejdet med forholdet mellem forskellige nodeværdier. Det er nu, I skal synge. Brønderslev Gymnasium demonstrerede Peter og Kenneth en blues, mens Søren og Michael havde en anden gruppe til sammenspil. Jazzlev Gymnasium tog workshop med udgangspunkt i en af elevernes egne numre. Sangens karakteristiske og i ørefaldende riff blev indstuderet til de andre instrumenter, og der blev lagt korstemmer på. Helt i tråd med jazzen som improvisatorisk musikform, kunne sangen også bruges som udgangspunkt for improvisationer. Besøgene på de nordiske gymnasier var en succes, og musiklærer Jette Bendix fra Dronninglund Gymnasium udtaler: "Det er klart mødet med musikeren, der betyder noget. At høre om jeres hverdag, baggrund, oplevelser og lytte til jeres musik live. Og så er det fantastisk, at I vil spille sammen med eleverne. Summertime var helt klart et af højdepunkterne."